Yo, what up boys and girls, velkommen til den her YouTube-video, hvor I skal se i dag, hvordan mit rum det ser ud, hvordan mit setup er, alle de ting, der er midt imellem. På et tidspunkt, der kommer jeg lige til at filme mig selv lidt, og der kan jeg godt se, at lyden den er en lille smule decent. Ellers så skulle alting være på sin plads. Der er links nede i beskrivelsen til alt, hvad I kommer til at se i videoen, så tjek den, hvis at I har nogle spørgsmål, så smid en kommentar, og så skal jeg nok prøve at se, om jeg lige kommer tilbage til et par stykker af jer. Og det starter meget, meget, meget simpelt egentlig med indoors. Der er noget lys, der er selvfølgelig ved setup, der er nogle ting rundt omkring her, så jeg tror egentlig bare, at vi prøver at starte med, hvad det er, der er rundt omkring i rummet, når døren bliver lukket. Ja, lad os bare starte her på den ende af. Det her, det er noget gammel noget, nogle prizes, som vi har vundet for lang tid siden. Det her, det er faktisk noget ESM. Jeg tror, jeg vandt den her med Bergen kill-turnering dengang i Fortnite. Det stadigvæk var noget, der var kill-turnering i. Og det her, det var det første lag, var ILO, vi var til sammen, hvor vi også fik en første plads. 12.000. Sæt med mange penge. Dengang var det i hvert fald, nu er der jo fandme millionærer på Fortnite, højre og venstre. Gå lidt videre, så er der rigtig, rigtig mange, der faktisk spørger til, hvad der lige er på den her reol herovre på toppen. Et par mus, det er den mus, jeg bruger hele tiden, Prime Wireless, så der har jeg lige et par erstatninger, hvis det skulle gå i stykker, og det samme til, hvis mit headset skulle gå i stykker, så har jeg også en erstatning der. Så har jeg forholdsvis mange skoæsker, som mange nok kan se. Nogle bliver brugt mere end andre, ikke alle bliver brugt super meget, for eksempel dem her, som er sådan nogle lidt finere sko, brugte jeg en del, dengang jeg arbejdede i banken, men må nok ærligt indrømme, det vil jeg bare tid siden, de lige har været ude af æsken. Ellers ikke rigtig noget sådan specielt dyrt, eller noget sådan specielt fancy her. Men bare lige for at give en idé om, hvad der kunne være i kasserne, hvordan mine sko de ser ud. Så lad os bare lige rykke en enkelt side ud her. Tag den øverste. Et par triple whites. Så nogle sommersko. Så er der nogle andre hvide sko her, som jeg også går i en gang imellem. Jeg tror faktisk lige, det var den hvide bunke, vi lige fik fat i her. Det er der også Pegasus nede i bunden. Der er selvfølgelig også nogle sorte sko iblandt, men de er for det meste bare ude, hvor at vores sådan, hvad skal man sige, fodtøj det normalt er, fordi det er som regel dem, jeg går i mest. Det er de mest praktiske. Så har jeg en meget eksotisk plante her, som er så eksotisk, at den ikke har fået vand i meget lang tid, og derfor er den død, fordi jeg er elendig til at, du ved, give mine planter vand. Skufferne, lad os se her, en mus, der er gået lidt i stykker. Så har vi nogle ting hernede, der ikke er for stilsyres af, som jeg ikke rigtig forbrugt. Det kan være gaver, jeg har fået. Det kan være ting, jeg har fået fra sponsorer eller whatever. Hernede en gammel pude. Og det her, det er noget af Marias patchwork eller et eller andet, har lavet. Så har vi Snorkel, som jeg har fået at streame for meget, meget, meget lang tid siden. Hvis nogen af jer ikke ved, hvem Snorkel er, så er det sgu en Bams, der er 2,20 meter høj. Han er en ordentlig mobbedreng. Han gav streamen Maria i første skæve for sådan 3-4 år siden eller sådan noget. Så shoutout til jer, der var det dengang i hvert fald. Videre over til alt mit X-gamer, som står herovre, som jeg lige napper en enkelt skub af om dagen cirka. De smager jeg egentlig kører mest, dem har jeg faktisk herovre. Der har jeg X-Race, den bruger jeg stort set hver dag. Og hvis ikke X-Race, så gerne den, der hedder Dr. Beast. Husk i stedet, kan få 10%, hvis I trykker på linket ned under i beskrivelsen. Der er også et køleskab, som der ikke lige er super meget i lige pt. Bare lige tre bajser. Og om bag X-gameren, der er der også et par alkoholflasker, hvor der bare er lidt random shit tilbage i. Nogle slatter. Det er sgu ikke meget, jeg nødvendigvis lige drikker længere. Så I don't know. Det går langsomt med at få dem tømt nu, i hvert fald i forhold til, hvad det gjorde tidligere. Så har jeg to af mine løver, som jeg ved ikke, I don't know. Jeg synes, tiger er et nice dyr, så det er lidt den art, jeg lige har valgt at have herinde for at have et eller andet på væggen, der tager ekkoen en lille smule. Så har jeg et 4 på fri stribespil, som Twitch har sendt mig en partnergave engang. Lidt random ting på bordet, sådan nogle små ting, jeg bruger, hvis jeg skal sætte cams op rundt omkring. Så er der også mit ur her, som jeg også må ærligt indrømme, jeg er meget, meget, meget dårlig til at gå med. Min aircondition, som jeg kun bruger om sommeren. Og så den her pokal her, vi fik af Gamers Without Borders dengang. Maja Mævs, vi vandt et par, hvad var det, lige godt 100.000 kroner til UNICEF. Ind i skabet om bag mig, der er det mere praktiske ting, der er. Det er for det meste ting, som jeg lige ikke lige helt ved, hvad jeg skal gøre af, men som jeg en gang imellem skal bruge. Det kunne for eksempel være den mus, jeg lige brugte før, at jeg begyndte at bruge primeren. De står stadigvæk her i plastikken. Æsker for ting, der er i min computer, som for eksempel den her Elgato-ting, jeg bruger til mit WPC-setup. Det kan være sådan nogle ting her til mine øjne, som nogle gange fucker fuldstændig, så har jeg lige noget øjendryp, jeg lige hurtigt kan napste i. Og så har jeg de her Japanese æsker her, hvor der bare er sådan random ledninger, som jeg kan skifte i min mose, hvis at ledningen en gang imellem går i stykker. Det sker jo desværre, at de gør det. Reservemikrofon, hvis at det nogensinde skulle blive brug for,
fod til den. Der er noget tripod-værk. Forlænger USB-ledninger hernede, hvis at vi en dag skal lave et eller andet ud i køkkenet, eller whatever. Nakkestøtter, hvis jeg skal sove et eller andet sted, hvis nu jeg kommer til at... hvad ved jeg, slap manden lige i røven, så Maria, hun gerne vil have, at jeg bor ude på sofaen lidt, så har jeg sådan noget. Med chairings har vi her. Det er en Secret Lab Omega-stol. Jeg tror, den er fra 2021. Den er godt nok lidt beskidt her på siderne. Jeg gør den sgu faktisk ikke lige super meget ren, for at være helt ærlig. Men den virker super godt. Det er den stol, jeg har haft stort set de sidste... Eller ikke lige den her, men jeg havde før den her, nøjagtigt den samme, bare i året før versionen, eller to år før. Jeg tror, jeg har haft den her stol her siden 2019. Altså ikke den stol her, men den her type stol her, siden 2019. Så den virker rigtig godt, jeg er rigtig glad for den. Og det er bare den, som, hvad skal man sige, at jeg har valgt at bruge. Den koster sådan 3.200 eller sådan noget, og det er forholdsvis mange penge. Men når man sidder foran computeren hele dagen, så bliver man synes til at have den ordentligt. Lad os prøve at skubbe Mr. Chair en lille smule væk her. Så kommer vi til det. Det er her, det er. This is where the magic happens, som man siger. Hvis vi starter nede på bunden, så kan vi se, at jeg er ikke den dårligste i hele verden med, hvad hedder sådan noget, ledning management, men jeg er heller ikke den bedste. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg har hængt det der net, der er skævt op, og derfor falder alle ledningerne ud af nettet altid, og det er derfor, de ligger nede bagved. Så har jeg en computer herover. Den her computer her, det er en computer, jeg bruger til streaming, til optagelse og til... whatever ting, som jeg ikke gider at lave på min main computer. Og så over i den anden side, så har jeg min main computer. Begge computerne, der skal jeg nok lige skrive speksene på dem ned i beskrivelsen, sådan at I kan se, hvad det er, der er i computerne. Men det er nogle rimelig heftige computere, de kan sagtens trække stort set alle de nyeste spil med de vildeste grafikker. Den måde, det sådan lidt teknisk fungerer på, det er, at jeg sidder og spiller mine spil på den her computer herovre. Så har jeg sat den der Elgato, I så tidligere, ind bag i computeren, så går der en ledning. Det kunne være den der. Whoop. Over i den der computer der, jeg tror faktisk, det var den ledning. Oh my god! Det ligner lidt i hvert fald. Og så den her computer her, den får altså alting ind på Streamlabs, og så streamer det ud til jer, eller optager det, eller whatever. Lidt ligesom man kan se nu, at jeg er i gang med at optage det her. Til den computer herover, der bruger jeg jo aldrig nogensinde headsetet, fordi at jeg bruger headsetet på min main computer, så der er bare slået et eller andet random headset til, som bare ligger her, til når jeg lige hurtigt skal redigere et eller andet eller noget. Og det samme med keyboardet, det er meget, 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 meget sjældent, at jeg rigtig bruger det her keyboard her. Det er bare sådan et helt almindeligt doggy keyboard, som jeg bruger til min second computer, til hvis jeg lige hurtigt skal spamskrive et eller andet i den stil. Ellers så er det altid sådan her, det ser ud, når jeg streamer på min venstre side. Eller det er faktisk ikke helt rigtigt, for den her over, den plejer at være alerts. Sådan her ser det ud. Halvdelen af min skærm, det er cirka chat, hvor der står sådan en 15-20 beskeder eller sådan noget i den stil. Så har jeg musik eller whatever, som jeg skifter over på den her scene her. Og så har jeg mine alerts herovre, hvor man kan se, hvis der er nogen, der gifter subs eller whatever. Eller hvis der er nogen, der donerer nogle penge, hvor der er noget musik med, så kan man se det herinde. Så har jeg mit key light i baggrunden. Lad os lige tage det nu, når vi er i gang. Vi kan sikkert lige rulle den her op. Det er langt ude på natten, så der sker nok ikke super meget derude. Mit key light her, jeg ved ikke helt præcis, hvad det er for noget. Halløj, jeg kan lige det der, det hvis der er nogen, der vil have den af en eller anden grund. Den er super, super fin. Købt i en eller anden fotobutik et eller andet sted. Det er bare en fod, noget strøm til. Op, og så kan man selv sådan skrue op og ned, for den selv bestemme sådan, hvor lyst det skal være. Det kan for eksempel skrues op og ned sådan i forhold til, hvor hvid farven den er. For eksempel lige nu, der er det meget hvid. Så når man skruer ned, så bliver det mere og mere gul. Jeg ved ikke, om I kan se det, fordi at kameraet sikkert justerer sig efter det. Så ja, du kan også skrue op og ned for lysstyrken her eller sådan noget. Så det er super, super fint. Den virker langt ud til det, jeg skal bruge den til. Jeg sætter altid den her til sådan at lyse op på væggen. Fordi jeg synes, lyset bliver en lille smule, ikke bedre, men det bliver selvfølgelig lidt mere tværet ud. Men det gør også, at ens sådan øjne meget, meget længere tid kan holde til at sidde i sådan noget lys her. Fordi hvis du bare sidder det direkte på krydderen, så bliver det altså rimelig hårdt for dine øjne i længden. Lad os bevæge os fra den venstre skærm over på main-skærmen. Alle mine specs med, hvad for nogle skærme jeg bruger, hvad det er for noget udstyr, hvad der er for nogle forskellige ting. Igen, link ned i beskrivelsen til det hele, hvis I kunne tænke jer at tjekke ud 100% hvad for nogle settings jeg bruger, hvad for noget udstyr jeg bruger, hvad for en computer jeg har, alle sådan nogle ting, det skal alt sammen nok ligge ned i beskrivelsen. Men det her i midten, det er altså en 240Hz skærm, som jeg bruger, som jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad for at have brugt i et par år efterhånden. De to på siden, de er begge 244. Jeg føler ikke rigtig, at der er så meget grund til at opgradere sideskærmen til 240Hz, fordi realistisk skal jeg bare sidde og læse chat. Og jeg ved, at Refsko, han bruger stadigvæk en 30Hz skærm, der legit ligner noget fra 1980'erne af, som til second monitor. Så hvis han kan, så kan jeg fandme også. Lad os lige ramme lidt sidde ned i stolen her, så vi lige kan køre ind, så I kan få POV'et af, hvordan det ser ud. For mig normalt, der har vi altså, hvad skal vi sige, et spil på main skærm,
vi har chat, vi har Spotify, vi har alerts. Og på min højre skærm, der har man det, som jeg normalt kalder, må ikke vises på stream-ting. Så det her herovre, hvor jeg har mit Discord, hvor jeg har mine DM's, hvor jeg har mine Twitter DM's, eller whatever der nu er herovre. Lige nu der er det også bare Spotify, der ligger derovre. Om bag ved min skærm, der har jeg sådan et fuldstændigt og dels random skærmophæng. Ikke noget bestemt skærmophæng, ikke noget kønt. Bare noget, jeg fandt på nettet til 500 kroner, som jeg egentlig synes var meget nice, fordi det giver meget, meget, meget mere plads til, at ens mus, den sådan lige kan arbejde en lille smule rundt, i stedet for, at der skulle være et ben her, og et ben her, og et ben om bagved. Så er det altså meget, meget, meget nemmere lige at sådan have gjort ens hænder fri, og sådan at, hvis man skal ud i et eller andet lang, så kan man køre hånden ind under. Ellers så lidt essentials her, der er det altså et SteelSeries Wireless Pro, jeg bruger til mine ører. Det er by far det bedste headset, jeg nogensinde har haft, og jeg er rigtig, rigtig glad for, at SteelSeries har sendt mig det her headset her. Fordi det er altså bare en anden oplevelse at få noget, der er trådløst, gode paddings på siden, er ikke tung på hovedet på grund af den måde, de laver remmen på, og så bare verdensklasse lyd. Der er også sådan en lille boks herovre med, hvor at man kan skrue op og ned for headsettet, uden at det rigtig går ud over, hvad der sker på stream. Der er nogle forskellige settings herinde, hvis jeg kan finde ud af at komme ind i det, eller skal jeg trykke på den der? Jeg trykker her, hvor man kan ændre for eksempel lyden, man kan ændre lydprofilen til sådan, at det passer mere til for eksempel Fortnite. Det kan ændres til, at hvis du sidder og ser en film. Jeg har for eksempel lavet en profile 1 her, der ligger til Fortnite, men der er altså også for eksempel voice chat, music, entertainment, performance, intermission. Så det er bare verdensklasse at have et, et headset, som virkelig, virkelig, virkelig virker, og som er virkelig, virkelig godt at have på. Hvis der er nogen, der spørger, hvordan det fungerer med batterierne, så er det altså sådan, at her på siden, hvis jeg da kan åbne den med en hånd, der er sådan en magnet-ting. Den kunne jeg sgu ikke åbne med en hånd, men der er sådan en magnet-ting her, som man egentlig bare lige slider på en gang her. Og så indenunder det, der så jeg lige, der er et batteri. Og det batteri, det holder cirka, at jeg kan sidde ved min computer en hel dag. Så det er nok 14-16 timer eller noget den stil. Og så mens det batteri sidder over i den her basse her og arbejder, så er der altså et andet batteri her i siden på den her boks her, som du kan bruge dig stille og roligt hele tiden lader op. Så du hele tiden har et frisk batteri. Hvis så, at der er ved at være et kvarter tilbage på batteriet, og i headset, jamen så får du altså bare lige en notifikation, bum bum bum, nu er det tid til at skifte headset, og du kan legit gøre det med en hånd. På sådan cirka 10-15 sekunder. Det eneste du gør, det er bare lige her på siden her, der er lige sådan en lille vip til en, vipper du batteriet ud, whoop, og så tager du det andet batteri, lige så for at de der stemler der lige nedad, slider du bare den ind, bum, og så kan du simpelthen bare sætte din plade på igen. Går vi videre, så er det altså herovre, vi kommer til keyboardet, ikke så meget overraskelse, ligesom stort set alle andre i hele verden, der bruger jeg altså et Apex Pro TKL. Grunden til, at der er så mange, der bruger lige præcis det her keyboard, det er altså på grund af deres Omni-switches, og det er en switch, altså det, der sidder nede under de her plastikknapper, der gør, at man helt selv med softwaret på computeren kan indstille, okay, hvor mange millimeter skal jeg trykke den her knap ned, før at den begynder at virke. Sådan en customization er der af, hvad jeg ved, i hvert fald stort set ikke nogen der andre, der har. Der skal nok være et keyboard, der minder om fra Razer eller fra Corsair, eller fandt der ellers laver gode keyboard, Logitech og noget i den stil. Men jeg har ikke hørt nogen, der skulle komme i nærheden af klassen, der er på det her keyboard her. På et eller andet tidspunkt burde jeg nok også lige få lagt en disclaimer ind i, at jeg er sponsoreret af SteelSeries, så mange af de ting, jeg siger, ja, 100% min ærlige mening, men der er selvfølgelig nogle af jer derude, der sidder og siger, det siger du bare, fordi du har betalt af dem, og det er bare sådan, det fungerer. Når det kommer til stykket, så vil jeg sige, headset, før jeg fik det her Wireless Pro, der er altid brugt HyperX Cloud 2, også et dejligt headset, men der er tydelig klasseforskel i forhold til Cloud 2, du betaler 500-600 kr. For, og så går over i et Wireless Pro, som koster 2.500. Det er tydeligt at mærke forskel på de to ting, selvfølgelig. SteelSeries keyboardet tror jeg ikke engang, at der er nogen, altså sådan, det er det keyboard, alle bruger, så der er ikke rigtig nogen sådan diskussion der. Så går vi over til musene, og der bruger jeg to trådløse mus, en der styrer musen på min second skærm, og selvfølgelig også en mus, der styrer musen på min main computer. Og der bruger jeg den samme mus begge. Det er den, som vi har til at stå over på toppen af hylden deroppe. Det er altså en Prime Gaming Wireless. Det er en mus, der minder rigtig, rigtig meget om en mus, mange bruger, som hedder en Logitech G Pro. Det, der er forskellen på Logitech G Pro og på den her, det er, at en Logitech G Pro, den er 100% lige i begge sider, hvor man kan se den her. Den er sådan buet hen over midten, sådan at den passer meget, meget, meget bedre ind i din håndflade. Jeg har aldrig rigtig brugt G Pro Wireless netop af den grund, at jeg synes, det er så træls, at når man lægger sin hånd hen over den, at jeg sådan bliver skubbet op her, jeg skal finde sådan en mærkelig måde, min hånd skal ligge på den på. Det her, det er sgu lidt som hånd i handske.
Den kan bare gå lige ovenpå, og så ligger du bare ned, og så passer det med alle de steder, du har lyst til at holde ved musen. Igen, disclaimer, før jeg havde den her mus her, og før jeg blev sponsoreret af Stiletyst, der brugte jeg rigtig meget en mus, som også var inde i mit skab, som I så, der hedder en G-Wolf Skull, og det er lidt en kopivare af R58 Final Mouse'en, og det er også en rigtig, rigtig, rigtig god mus. Det eneste problem, jeg havde med den mus, det var, at de går ufattelig hurtigt i stykker, så hvis man gerne vil bruge den mus, så skal man altså være rimelig opmærksom på, at du nok kommer til at skifte din mus ud i hvert fald en gang hver fjerde måned. De her muser, jeg har fået fra SteelSeries af, dem har jeg altså ikke skiftet ud endnu, og jeg er begyndt at blive SteelSeries ambassadør i august, og det er den her muser, jeg fik i august, og det er den her muser, jeg fik i august. Så de er altså indtil videre holdt i 8 måneder, uden overhovedet at have nogen flaws indtil videre. Batterilevetiden på de her muser, det er altså også cirka 36 timer, eller noget den stil, er i hvert fald sådan, som jeg bruger dem. Og når at de begynder at løbe tør for batteri, så har du bare din samlestation herover, hvor du har din trådløse dimmer. Der kan du bare trække ledningen ud af det, og så sætter du den simpelthen bare ind i musen, og så lader den. Så skal den lade i en time, måske to. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Som regel, så spiller jeg bare resten af dagen med ledningen i, og så er der altså strøm på musen igen. Kigger vi på mine musemotter, så er der altså en stor, stor, stor SteelSeries musemot, som jeg bruger til sådan at, hvad skal man sige, jævn bordet ud. Der er også en musemot nedenunder den, så jeg har en musemot på en musemot, og det gør jeg bare for at gøre bordet så smooth som overhovedet muligt. Og så har jeg den her musemot, som jeg bruger rigtig, rigtig meget om vinteren især. Det her, det er en Zoe GSR SE. Den er meget, meget svær at få fat i, men det er en fantastisk cloth musemotte. I hvert fald om vinteren. Jeg vil sige, om sommeren, der bliver det her cloth materiale, det bliver rigtig nemt sådan noget sumpet stads. Der er meget, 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 meget svært at arbejde. Jeg har aldrig været den helt store musemotte ekspert, men det er Bøjer, der har anbefalet mig den her. Jeg er rigtig glad for den, og derfor bruger jeg den selvfølgelig stadigvæk. Så er der min mikrofon, som er en rød NT-USB mikrofon. Den har jeg haft stort set lige fra første gang, jeg begyndte at streame. Jeg streamede en lille smule med headset mic, men så købte jeg hurtigt den her pakkeløsning her. Jeg tror, det er inden for komplet A eller noget af den stil, hvor du kan få en mic-arm og en mikrofon. Det kunne du i hvert fald dengang. Til, jeg tror, det er sådan 1600 kroner, og det er der, hvor alt lyden, jeg recorder på mine YouTube-videoer, hvor jeg recorder på stream, alting jeg laver, det er gennem den her mikrofon. Det ene store problem, der er med den her mikrofon, det er, at man skal forvente, at det her popfilter, der sidder foran, det går i stykker cirka hver 6. måned, så begynder det bare stille og roligt at flække rundt omkring i kanten, og så begynder den altså stille og roligt at gå i stykker. Jeg ved ikke rigtigt, om der er så meget mere. Vi har et par ting her, som jeg snart skal have givet ud på stream. Der er et Apex 5. Og der er en af de her QCK, hedder den, ikke QCL, men QCK musemotter fra SteelSeries, som jeg snart skal give ud. Så det er altså sådan, det ser ud. Gennem tiderne har jeg selvfølgelig brugt rigtig, rigtig, rigtig mange penge på det her setup her. Og hvor meget det egentlig lige løber op i, det har jeg ikke den helt store idé om. Et slag på tasken, så vil jeg sige, at den her computer herovre, den kostede mig 28.000. Den her kostede 18.000 i gamle dage. 500 kroner for headsetet. 3.000 kroner, ja, 2.500 måske for det her headset, 1.000 kroner for det keyboard, 1.700 for det her. Jeg tror, at SteelSeries musen er en tusbass, to tusbasser. Bordet er et Rossi-bord, det koster sådan cirka 1.700-2.000 eller noget af den stil. ISR-musemotten koster vist 300, hvad jeg lige ved, det er et slag på tasken, jeg er ikke helt klar over det. 1.400 for den skærm, 2.500 for den i midten, 1.400 for den til højre. 700 eller noget i den stil for webcamet, og så er vi vist også ved at være i mål med de ting, jeg har. Igen, husk på, at jeg er streamer, og derfor får jeg meget af det her enten gratis, eller så får jeg noget af det sådan givet til mig til lidt en god pris, fordi at jeg har kontakter inde hos dem, der sælger det her gaming gear. De også selvfølgelig gerne vil have deres gaming gear på stream, fordi at det har influence i forhold til, at der er nogen, der køber det og sådan. Men det var altså alt for i dag, Boys & Girls. Tusind tak til jer, fordi I har kigget med her. Hvis I er kommet hele vejen til det her tidspunkt her, så vil jeg lige sige en ting. Husk at smække like, husk at subscribe, men også, at jeg snart kommer til at lave en YouTube-video, hvor jeg rater jeres setup derude. Så hvis du godt kunne tænke dig at være med til det, smid billedet af dit setup, så følg med ind på min Twitter, fordi jeg laver snart et post, hvor at I kan lægge jeres setup inde i kommentarfeltet. Så laver jeg en YouTube-video ud af det, hvor jeg sidder og kigger på jeres setup, ser hvad for nogen der er skarpest, fortæller jer hvad for noget I burde have, som I ikke har, og hvad for noget I kan gøre bedre med det I har. Og så ser vi, om vi lige kan lave en god video ud af det. Tusind tak skal jeg have, fordi I kiggede med i dag. Det var en fornøjelse at ikke at streame for jer, men at lave den her YouTube-video for jer. Vi ses på Boys & Girls. Ha' det godt.